kræver mod at stille op. Og mod ikke at gemme sig. Det kræver mod at stille sig frem og vise hele Danmark, hvad man har lært på en uge. Det kræver mod at være den, alle regner med. Nej, Mikkel Hansen! Og mod at være den, som ingen holder med. Det kræver mod at sige me too. Og mod at invitere andre ind i ens liv. For nogen kræver det mod bare at gøre sit job. Jeg har personligt efterspurgt øget restriktioner i noget tid. Og mod at tjekke sine beskeder. For nogen kræver det mod bare at være sig selv. Men I gør det alligevel.